What up? Hej, i dag der skal vi simpelthen lave en prank på Krille. Det er sindssygt. Krille, han er på toilettet lige nu. Det her er Krilles kæreste. Hej. Mig og Victoria, vi har simpelthen tænkt os at lave en prank på Krille. Det bliver fucking nice, det Victoria. Krille er på toilettet lige nu. Han har dårlig mave, skider. Krille er på toilet. Grunden til, at vi snart lige laver det, så Krille, hvis han lige pludselig kommer. Vi har bare sagt, at vi filmer blar. Men i hvert fald, det vi har tænkt os er, vi skal til at se film lige nu herinde. Og vi har tænkt os, mens vi ser film, så vi tænker os at flirte mere og mere. Og så flirter mig og Victoria mere og mere. Og så til sidst, så Victoria tænker til Krille og sige, jeg ved ikke, om vi skal være kærester mere. Det er også lidt ondt. Ja, jeg fandme ked af det. Ej, men prøv nu, vi laver en defunk show. Vi sætter kamera ind nu. Kom, kom. Lige. Du skider jo, Krille, for fanden. Jeg skider lige. Er du klar til at se film, Krille? Ja, jeg kommer nu. Er du klar? Are you ready? Roll it, bro. Kan I ikke lige hente de der chips, Krille? Det er flæk. Er du music, for fanden? Er det din, der står til internetdeling, eller hvad? Nej. Det er det, jeg vil. Hvad sker der udenfor? Okay, jeg har valgt en fed film, Krille. Hvad har du valgt? You know it. Barbie. No, I don't. Barbie. Skal vi se Barbie? I'm a Barbie. It's a stor round of the dog. It needs to be point. Round is not scary. Pointy. This is about to be. Jeg fryser. No, it sticks in the ground and then kaboom. Who, when the explosion is happens, his bill goes around. Let's just agree to disagree, my friend. Okay. What? Why? No! Don't you remember? In my memory, don't remember. I remember everything. It was never to sell Wadiyah's oil. Khafla. Oh, fuck. We need to find a new double. One that is simple enough to be manipulated completely. I think we found what you were looking for. To authorize NATO airstrikes against Wadiyah, unless Admiral General Al-Adeen agrees to address the UN in person. And now, the world waits. What will Al-Adeen do next? Hvad? Skal vi gå ind til den, eller skal vi? Går du ind til den? Er det sjovt, hvis jeg går ind til den? Vil jeg snakke med ham hurtigt? Og så går du ind og snakker med ham bagefter. Ja, ja. Krille? Krille? Hvad så? Hvad laver du? Spiller bare. Hvad så? Hvis vi ikke mere, så ved du. Nej, jeg kommer. Hvad så? Du går ind til ham nu, så siger du til ham, at I slår op. Eller at du ikke gider mere. Okay, fuck. Ja. Okay. Ja. Hvad så? Hvad så? Jeg vil bare se, hvad der er galt. Du må da også sige det. Er du okay? Ja. Jeg har bare tænkt over noget. Hvad? Krille, er det ikke en joke? Jeg mener det, du tror, det er en joke. Ja. Nej, jeg mener det helt ærligt. Hvad er det? Jeg synes faktisk, det her det går, fordi du skal tænke på, du kan aldrig sådan vise, at jeg er den rette for dig. Nej, jeg mener det, så er det sammen. Hvorfor siger du det? Altså, du sidder bare på din telefon hele fucking tiden og spiller. Hvorfor må jeg ikke spille mig? Christian, det er hele tiden. Nå, hvad? I sidder og sådan en film, så spiller jeg det også fint. Nej. Hvorfor er det ikke fint? Jeg synes bare, vi bliver nødt til at finde ud af en løsning, fordi jeg kan bare mærke, at jeg ikke er glad i det her forhold. Hvad er det? Hvorfor er det, du siger det? Nej, men jeg kan bare mærke, at jeg virkelig begyndt at få det godt med Albert. Lad være med krigen. Prøv det, altså der var helt sådan et eller andet mellem os to. Jeg kan bare mærke, at jeg er bare glad, når jeg er sammen med ham i forhold til dig. Ulækkert sagt. Det er jo ulækkert sagt. Altså, du bliver nødt til at acceptere det en gang imellem. Hvorfor er det, du siger det? Man er lige før, han er helt væk, altså. Fuck, det var godt det der. Okay, vi sætter til en prank nu. Krille, det er en prank! Vi
Det er slet ikke sjovt. I slår ikke op. Nej, det er ikke sjovt. Kammer, elsk, Kalle, det var for sjov. Det synes jeg faktisk var ret tageligt af jer to. Men Vic mener det ikke, Kalle, jo. Nej, men nu mener jeg det. Jeg vil ikke være venner med ham. Undskyld. Okay, så er det okay. Hvis du siger undskyld, så er det okay. Nå, vi fik i hvert fald pranket Krille. Krille, man. Kan vi også sætte kamera op, mens vi har siddet til film? Så mens vi har siddet og lavet det der? Nej. Tusind tak, fordi I så med. Vi fik pranket Krille i dag. Han er okay nu. Vi lavede dem også. Shoutout. Jeg står her. Mr. Krille. Gå ind og følg Krille på Instagram, så bliver han glad. Yes. Følg også lige mig. Albert Dyrlund. Følg Victoria. Tak, fordi I så med. Vi ses. Men hvis I gør det igen, så slår jeg dig igen. Hold nu kæft, Krille. Jo. Christian.